Jamen det er, jeg er blevet inviteret til at lave sådan en hurtig rejse for jer, sådan et lidt bizart udgivelsesforløb, hvor jeg startede for i 1995, og hvor jeg havde skrevet min første bog, og så sendte jeg den til 10 forlag, og der var ikke nogen, der ville udgive den, og det kunne jeg simpelthen ikke forstå. Hvis jeg kunne forstå det, så havde jeg jo skrevet den. Så jeg tænkte, hvad gør jeg så? Og så fik jeg trykket den i 2.000 eksemplarer. Fik de sponsoreret et lille display af Tuborg, og så kørte jeg rundt på 10-15 caféer i Indre København, stillede den op. Og det gik ikke forfærdeligt godt. Jeg var sådan lidt glad, når der var en tyv, der ville stjæle den. Så tænkte jeg, hvad gør jeg så? Fordi jeg skulle have solgt de der 2.000. Så tog jeg ind til Ilum og gik op i direktionen. Brød sådan lidt hovedpuls ind i et direktionsmøde og spurgte, om jeg ikke måtte få en stand stemme. Og det overraskede mig stadig, at de sagde ja. Så underdirektøren placerede mig nede i kælderen, lige ved siden af fiskeforretningen. Der stod jeg så i 8 timer og solgte en bog til en japansk turist. Han er nok gået hjem og tændt op med en pejser med det samme. Så fik jeg fat i Stig, som var underdirektør derinde, så siger Stig, det her det fungerer ikke rigtigt. Og så havde jeg lur på indgang med Købmagergade, så sagde jeg, kan jeg ikke få lov at stå der? Der var 25 kvadratmeter deromkring. Så sagde han, det var i orden, og jeg ringede så til nogle venner, og vi begyndte så at sælge dem i julemåneden, som julegaver til folk. Og det gik så lidt opad, det gik faktisk betydeligt bedre end nede i kælderen. Næste skridt, det var, nu havde jeg fundet ud af, at jeg kunne sælge de der 2.000, og jeg lavede også et genoptryk af dem på 3.000, og de røg så også på den her façon, som jeg havde fundet på. Så skulle jeg skrive min næste bog, og så en af mine venner sagde, fordi nu havde jeg jo fået sponsoreret et lille display af Tuborg, hvorfor laver du ikke en bog i samarbejde med Tuborg? Så jeg tog ind til Tuborg og spurgte dem, om vi skulle lave et samarbejde. Og det blev så til en magisk jul. Og alle mine bøger, de 6 bøger, jeg lavede, er humoristiske. Og så skulle den jo også bare sælges, så jeg fortsatte inde i Ilum. Og så skete der det heldige, at Tuborg tog mig med til et møde med alle de fine herrer, marketingchefer osv. fra Superbrugsen og Tuborg. Og Tuborg gik så ind og betalte sådan et gulddisplay, så den kunne stå i alle Superbrugsens forretninger. De lavede en julekalender, hvor den blev oplæst på 20 lokalradioer, tror jeg det var. Og hele dealen var, at Tuborg betalte gildet, og jeg beholdt bogindtjeningen. Og nu har vi hørt så meget om, hvad det koster at lave bøger og så videre. Og jeg lavede et oplag, fordi nu havde jeg solgt de der 8.000, så havde jeg råd til det, så jeg lavede et oplag på 40.000. Og der betalte jeg 2,40 kr. Per styk for en paperback. Det vil sige, der fandt jeg første gang ud af, at det koster næsten ingenting at lave en bog. Jeg tager lidt vand her. Skål! Det vil så sige, at det er jo trykudgiftene, der kommer nogle andre udgifter før. Så det cirkus, det blev jeg ved at køre i mange år, og jeg stod i Ilum, og jeg stod i Magasin Kongens Nytorv, jeg stod i Magasin Lyngby, jeg har stået mange forskellige steder, jeg har sågar stået i Bilka. Og op til jul har jeg haft, tror 300 sælgere igennem, og så har vi stået og solgt dem som julegaver. Bogpusher. Så med det regnestykke kan man regne ud, at der er en forfærdelig god avance på bøger. Og så havde jeg det også lidt, nu der blev taget rettigheder. Jeg havde det nu første gang, der startede jeg ned, og efter den anden, der kunne jeg måske være kommet på et forlag, men jeg havde også en ting med rettigheder. Jeg kan virkelig godt lide at have råderet over det, jeg har siddet og knoklet med i 1-2-2,5 år har jeg prøvet. Og derfor er det meget sjovt, den tanke, som Jørgen kommer ind på, at nu beholder dem, som slider og slæber og bløder for det, de laver, de beholder selv rettigheden over deres produkt. Og så sker der som regel ikke så meget, medmindre man selv har en finger i suppen. Det er min erfaring. Så det er det, jeg har lært af det, at hvis der er ikke noget, der sælger sig selv, og derfor, at jeg lige har bragt den her op, hvor jeg synes, at det kunne faktisk godt være mig for nogle år siden.
Jeg kan huske, at min kæreste sagde, enten rejser du dig og slukker for fjernsynet, eller så går jeg. Så sagde jeg, gider du lave kaffe, inden du går? Nu er der jo ikke noget, der sælger sig selv. Så den her idé om, og jeg synes, at Saxo-platformen, og jeg synes, at Facebook, hvor jeg sidder og fumler lidt en gang imellem og spilder en masse tid, er en rigtig god idé, og jeg kan se et kæmpe potentiale, og i modsætning til andre, så tror jeg, at bogen som fysisk bog dør i løbet af 5-10 år, mere eller mindre. Det er min fremtidsforskning. Men der er en præmis, som ikke ændrer sig ved, at man bliver eksponeret fantastisk alle mulige steder. Det er stadigvæk, at hvis man ikke har synligheden, så sælger man ingen bøger. Så ligger man forsvundet blandt de millioner og millioner andre, der ligger derude. Så præmissen om, at man må ud og kæmpe for det, og gøre, hvad man kan i pressen, og der har jeg også lavet en del krumspring, den består. Så som sagt er der Facebook, fantastisk medie, Twitter har jeg skrevet på, fordi det har jeg tænkt mig at gøre, jeg har ikke brugt det endnu. Og så kan jeg se et enormt potentiale i Saxo her, og jeg synes, at det, jeg har hørt, er revolutionært og gør nogle af de ting, som jeg i virkeligheden, bevidst eller ubevidst, har tænkt over i lang tid i en meget mindre målestok og med fysiske bøger, sælg det selv og prøv at få noget ud af det. En af mine små, jeg skal sige en lille smule fornærmet i starten, det var, at forfatteren på et forlag får 15% af omsætningen, og dem, der har prøvet at skrive en bog, ved, at det er ultra hårdt arbejde, og der skal skrives om mange gange. Så synes jeg, det er glædeligt, at der ryger 30% den vej og 70% den anden vej. Henrik, kan vi ikke bare se at komme i gang så? Altså, det kan vi da godt. Der er ingen grund til at stå og række lidt for meget. Jo, men lad os da. Er du frisk på det? Ja, det kan vi godt. Ja, altså, jeg er jo lidt ikke grund til at stå og vente længere, synes jeg. Nu kan vi lige så godt komme i gang med det samme. Lad os gøre det. Ja. Jeg stiller mig herover. Er du frisk på det? Du er med? Ja, jeg er med. Okay, super. Det er meget, meget heldigt, fordi at jeg faktisk allerede logget ind på din profil inde på Saxo Publish. Du er forudseende. Ja, ja. Så ellers så vil jeg have været på den lige nu. Så skal jeg improvisere en hel del. Men så lad os da gøre det. Skal du have et stykke tykkum? Ja, tak. Hvor meget sødt er der? Så jeg skulle lige have et nærmest. Var det en god smag? Ja. Hva? Jamen, så lad os da oprette en udgivelse. Hvad for en synes du, vi skal udgive? Kontaktpersonen havde vi aftalt. Det skal du ikke sige. Ja, kontaktpersonen. Den sidste jeg lavede. Det er rigtigt. Okay, så skriver vi det her. Det er sjovt. Kontaktperson. Okay. Jamen, man kan så vælge. Man angiver sin titel her på sin udgivelse. Så kan man så vælge at bruge en simpel oprettelse, hvor man så ser det, sådan, det hele på én side, og det sådan er meget visuelt. Men når det er første gang, vi gør det, Henrik. Jeg ved godt, du er rimelig erfaren ved det her udgivelse, men skal vi ikke tage den grejtighed alligevel? Eller jo, jeg er sendt i det. Jeg er ikke særlig erfaren med IT endnu. Okay. Så gør vi det. Jeg er nørdet på den forkerte måde. Ja. Så skal vi jo have en... Det næste, vi skal til, så, det er at angive en beskrivelse af den her bog. Nu har jeg snydt lidt, ligesom på morgen-tv, og givet den et skud. Jeg ved ikke lige, om du vil læse det igennem først. Jamen, det er okay. Jeg har selv skrevet det. Jeg kan huske det. Det er slet ikke det, vi har aftalt, det her. Overhovedet. Det er... Okay. Ja. Så sætter vi den ind her. Og så det næste, vi skal... Var det egentlig godt skrevet, synes jeg. Jeg synes også det. Jo. Jeg synes også selv, faktisk. Det er smukke ord. Det næste, vi skal, det er at angive kategorien, den skal placeres i. Musik? Nej, skønlitteratur. Skønlitteratur? Ja. Okay, du helger det, ja. Det må det vist være. Ja. Du er blevet kedelig, hva'? Ja. Det har været længe. Hvad skal vi så sige? Så skal vi angive nogle emneord. De her emneord, de gør så, at brugerne de nemmere kan finde din udgivelse, når de søger på Saxo.com. Har du nogle forslag til det? Humor. Jeg har altid prøvet at være morsomt på skrift. Okay. Kun på skrift. Og spænding, det er jeg også. Det kan jeg meget godt lide også. Kultur, tror jeg. Og kultur. Og sex. Og sex. Jeg læste, der skulle være penge i det. Skal vi sige det? Det er det. Sådan en humor, spændings, kultur og sex roman. Og der er nemlig noget sex i den roman. Så det... Jeg trækker det der tilbage med, at jeg synes, du er blevet kedelig. Okay, godt. Ja. Så gemmer vi simpelthen det her skridt, og så kan vi gå videre.
Så et hver skridt i den her oprettelsesproces, det bliver simpelthen gemt, så man kan altid gå tilbage til den, så der er ikke noget, man mister af information eller noget som helst. Så man kan være ganske tryg. Det er en rigtig god idé at få et ISBN-nummer på sin udgivelse, specielt når den er kommerciel, ikke? Jo, ja. Det er fingeraftrykket. Vil du gerne have, at Saxo Publish, det giver dig et? Nej, men jeg har faktisk fundet et. Du har fundet et? Ja. Okay. Altså, det er jo heller ikke lovpligtigt at udgive med ISBN, det skal du jo bare vide. Det ved du selv godt. Nej, det vidste jeg. Jeg bliver jo ikke skudt, men... Det håber jeg ikke i hvert fald. Nej. Der er sgu ikke mange tilbage. Skal vi... Jeg har også nyt lidt her, faktisk. Okay. Det kan jeg lige så godt indrømme. Så... Man får dem jo gratis via Dansk Bibliotek, tror jeg. Ja, og er det ikke også noget med, at du har anskaffet dig et nyt ISBN-nummer? Fordi det her, det er en fysisk Præcis. Udgivelse, som nu bliver digital. Det er rigtigt. Og så skal man... Jeg troede faktisk først, at jeg kunne bruge den samme, men det er jo noget vrøvl, fordi det er jo et selvstændigt produkt, en e-bog. Så der har jeg jo bare taget et. Jeg har kun 10. Den er ved at være tom. Men alt skal jo have. En hver ny vare skal jo have. Jeg har også en lydbog. En af mine bøger laver som lydbog. Den skal jeg også have. Så. Sådan. Det var det, vi aftalte. Vi mangler en chauffør. Back on track. Ja. Så angiver vi simpelthen det ISBN-nummer, du har fået til din digitale udgivelse af kontaktpersonen. Vi gemmer, og vi fortsætter videre. Nu skal vi til at uploade. Her har jeg også nyt igen. Vi snyder helt vildt i dag. Dejligt. Og du har valgt at udgive i EPUB-formatet, kan jeg forstå. Ja, men det var det, jeg hørte, der var godt. Jeg har ikke forstand på det. Der er nogen, der sagde EPUB, så sagde jeg, hvad fanden. Vi tager EPUB, ikke? Altså, du kunne jo... Men der var jo, man kan jo tage iTunes, kan det passe? Eller det er noget vrøvl? Jamen, du kunne have valgt PDF. Nå, jeg PDF i stedet for os. Men det lyder sådan lidt primitivt, hvis du spørger mig. Jamen, det du sagde til mig, det var jo, at du gerne ville have en udgivelse, som kunne læses på alle skærmstørrelser. Så det vil sige både på... Det er rigtigt. Det er det, du sagde. Ja, det havde jeg glemt. Ja. Jeg har bokset for mange år siden, så skal jeg huske noget. Shit happens en gang, vel? Ja. Men EPUB, det tilfælder jo så til alle skærmstørrelser, både til en tablet computer, til en smartphone og til en computer, og hvis du har lyst til at læse din udgivelse i sofaen, jamen hvorfor ikke så blæs den op på fjernsynet også? Altså. Så det er de to formater, man kan udgive med på Saxo Publish. EPUB og PDF. Men din er så EPUB. Vi skal da også have en ordentlig forside til den, skal vi ikke det? Jo. Ja. Okay, der har jeg så selvfølgelig også nyt. Dejligt. Ja. Så opdaterer vi bare her. Lægger den ind, så bliver den synlig. Og så kan man jo lige se, hvordan den ser ud. Og der har vi herren her selv, Henrik på. Der var ikke andre, der var på forsiden af den bog. Nu kommer vi så til prisen, Henrik. Og der skal du nærmest tage over jo. Altså... Ja. Men Jeg kan også gøre det for dig. Ja, vil du ikke det? Men du må meget gerne selv bestemme, jeg tror faktisk, det skal være. Det jeg tænkte, det jeg ikke lige kunne huske. Jeg tror, jeg tænkte på 69... Nej, det gjorde jeg ikke. 69,95. 79. Var det 79? Sensors. 79,95. Kommer 0,0. Okay. Lige præcis. Ja. Helt perfekt. Og vi havde faktisk talt om, at det var mig, der skulle stå med det her, ikke? Men så havde I siddet her i 4 timer, ikke? Så det er godt. Det er godt, at jeg tror, at jeg har taget til. Hvordan er det? Ja. Jeg har prøvet det før, det er derfor, jeg er lidt bedre i det. Ja. Men det her, det er jo så udsatsprisen inklusiv moms. Det er jo så den, der bliver synlig på Saxo.com. Det er det. Men du er helt sikker på, at det er den pris, du har? Ja. Fordi min tanke, jeg har jo solgt mange bøger for få penge, og min banale filosofi har altid været høj omsætning, hastighed, lav pris. Så tanken er, at... Og jeg har været lidt forundret over, for jeg har set andre e-bøger, at de alligevel stort set koster det samme som de fysiske bøger. Og der er nogle gode historier derude med hende, den amerikanske pige, som jeg aldrig kan huske, hvad hedder. Amanda Hocking. Ja, ja. Og nu er der jo, det er en af de, der er millioner, der har brugt det samme. Men det er en god historie. Hun solgte for $2, og nu har hun lavet en kontrakt på 10 millioner kroner. Vampyrhistorie, sådan en lille tyk pige i køkken, havde hun siddet og skrevet. Det synes jeg var en usædvanlig god historie, og godt gået, at hun kom ud over stepperne. Og det er historien sådan, i min terminologi, og det jeg forstod ved den, det var, at hun havde sprøjt den ud så billigt, og så er der mange, der køber. Og nu er det amerikanske og det engelske marked lidt større end det danske, men stadigvæk
at køre prisen lidt ned, kunne jeg foreslå. Men det er det, jeg skal gøre selv. Den er 419 sider, og glimrende anmeldt, tror jeg nok. Og hvad koster den? Du har udgivet den her fysisk først. Hvad koster den fysiske udgivelse? 249. Og det synes jeg selv var lidt begærligt. men så er den blevet solgt forskellige priser til 200, og Dansk Supermarked kørte den til 149. Så hvorfor vælger du så at sætte den så lavt, den digitale udgivelse? Fordi alle mine faste udgifter, produktionsomkostninger, som det så smart hedder, de er betalt, og nu skal den bare skydes af. Jeg har heller ikke nogen udgifter, jeg har jo ikke nogen trykudgifter, selvom som sagt, at trykudgiften ikke er den allerhøjeste. For sådan en bog som den der 401 sider i tryk fra Nørrehaven, som jeg har samarbejdet med i 12 år, koster mig 11 kroner. Okay. Vi går lige et skridt tilbage her. Det er jo det, man kan med den her platform. Man kan gå tilbage hele tiden og justere og tilpasse. Så man taber ikke noget information på noget tidspunkt. Her uploader jeg e-profilen og tjekker også lige, at forsiden den er, som den skal være. Simpelthen. Vi angiver prisen til det 79. Så skal du nok også kunne få solgt en hel del, må man sige. Nu snød du mig lige for en krone. Det var 79,95. Men lad nu det ligge. Det er ikke det, jeg har. Okay. Så inden man udgiver, så får man sådan et overblik her, hvor man lige kan tjekke det hele af og se, er det rigtige, den rigtige beskrivelse, det rigtige ISBN-nummer, den rigtige pris, den rigtige forside, det hele. Og så kommer vi til det store, vigtige skridt, hvor man skal sætte statusen på sin udgivelse. Man kan vælge at sætte den til salg på Saks.com. Man kan også vælge at gøre den synlig inde på Saks.com, men at man ikke kan købe den endnu. Og det kan jo altså være, fordi at man stadig er i gang med at skrive den, eller den er ved at blive sat op, men at man har en forside, eller man har en beskrivelse dertil. Og så kan man linke hen til den, og dermed skabe en forventning blandt folk. Og så kan man markedsføre den inde på Facebook, eller på YouTube, eller på Twitter. Og så lige pludselig, så kan det være, at folk de begynder at efterspørge den her udgivelse. Og så har du allerede nogle folk, der følger dig, inden at den bliver udgivet. Hvad siger du, Henrik? Nej, jeg synes, det der Saxo, det er rigtig fint. Det er lige mig, tror jeg, sådan set. Det er lige dig? Ja, så jeg vil gerne have den på Saxo. Så du vil ikke kun være synlig derinde? Nej. Gerne sælges. Jeg vil meget gerne sælge, ja. Perfekt. Så det er så ikke noget, vi har talt om. Det er lige noget, jeg har fundet på nu. Lad os prøve at udgive dig. Det var dejligt. Det er altså lettere end med DBK og alt det der, som der er en anden, der har sagt det rigtigt nok. Tillykke, står der, Henrik. Ja. Du er nu udgivet og til salg på Saks.com, og man kan se sin udgivelse her. Værsgo. Hej, hvor herligt. Tak. Du er nu faren og udgivet for altid. Jeg ringer om en uge, og så hører jeg lige, hvordan det går med det. Men skal vi ikke, nu du siger det, skal vi så ikke lige prøve at tjekke salget bare for sjov, altså? Jo. Det kan man jo også gøre inde på Saks og Puppies. Så kommer man nemlig bare herop. Hvis der slet ikke er solgt nogen, så er det lidt pinligt, der er så mange mennesker her. Det er der faktisk. Der er solgt en. Jo. Der er solgt en enkelt, og du har fået dine 70% allerede. Og de bliver udbetalt en gang om måneden. Nå, det var mange penge. Hvad får du senere, bagefter? Hvad får du en øl i hvert fald? Dejligt. Ja. Var det det? Ja. Det var skønt. Tak for det. Jeg er meget tilfreds. Mange tak. Tak. Nu gik det selvfølgelig lidt stærkt her med Henrik, fordi vi havde snydt en lille bitte smule. Og Henriks bog, den var opsat. Han havde fået lavet en forside til, han havde fået korrekturlæst den. Han havde arbejdet sammen med en redaktør omkring det her. Men det er ikke sikkert, at alle folk, de lige har gjort det, inden at de opretter sig som bruger inde på Saxo Publis. Og hvis man ikke har gjort det, så kan man gå ind på markedspladsen. Og på markedspladsen, der kan man komme i kontakt med personer eller virksomheder, som kan gøre dit indhold endnu bedre. Det kan fx være en korrekturlæser, det kan være en oversætter, det kan være nogen, der kan hjælpe dig med at konvertere din Word- eller PDF-fil til det her EPUB-format, som vi lige har udgivet lige nu, Henrik og jeg. Og vi vil simpelthen sørge for at udbygge den her markedsplads hele tiden, så vi dækker alle de behov, I overhovedet har. Der kan fx i fremtiden komme PR-konsulenter ind, og der vil helt sikkert også komme en print-on-demand-løsning lige om lidt faktisk,
Vi har den på trapperne, og den kommer meget, meget snart. Så jeg også kan benytte jer af sådan en service. Det vi gør herinde, hvis vi nu bruger korrektur som eksempel, det er, at vi tilbyder nogle gratis værktøjer og linker videre til dem og giver nogle råd derinde til, hvordan du selv kan gøre korrekturlæsningen meget, meget billig. Man kan for eksempel spørge nogen i sit netværk, eller man kan bytte nogle tjenester med nogle andre inde på platformen. Og på den måde gør det næsten gratis. Men der skal også være mulighed for at komme i kontakt med nogle professionelle leverandører af de her services, hvis man har lyst til at betale for det, selvfølgelig. Der har vi for eksempel med korrekturlæsning teamet op med virksomheden Word, som man kan bestille korrekturlæsning af. Og hvis der er nogen herinde, som er korrekturlæsere forresten, så må I endelig sige til, fordi vi vil også rigtig gerne have jer ind. For der skal også være plads til, at freelancer og enkeltpersoner, de kan udbyde deres services til andre udgiver herinde på den her markedsplads. Når man så har fået en korrektur læst, man har arbejdet sammen med en grafisk designer, og man har fået den sat op til print on demand, man har fået den konverteret, så går man jo ind og udgiver det, som vi lige har gjort. Når den så er udgivet og tilgængelig inden for Saks.com, så er det en rigtig, rigtig god ting at markedsføre den. Og det synes jeg, at vores marketingchef Peter Hesbæk, han skal fortælle lidt mere om.